Velkommen til webinar i DIIS regi. Mit navn er Cecilie Felicia Stockholm Banke, og jeg er seniorforsker her på DIIS, historiker, og så er jeg også leder af vores enhed i udenrigspolitik og diplomati. Det er dejligt at se. Nu kommer der to andre medtalere på her. Det er dejligt at se så mange, der har fundet interesse og har meldt sig til webinaret. Der har været en relativt stor interesse for emnet for Tyrkiet. Og webinaret handler jo om den bog, som Mogens Pelt, som nogen måske vil kende, både fra Københavns Universitet på Saxo Instituttet, hvor Mogens i mange år har været lektor, stadig er lektor, men lige nu er han baseret i Athen, hvor han er direktør for det danske institut i Athen. Hvad hedder det? Og det er så Mogens og jeg, der har lavet den her bog, som er temaet for dagens webinar, Tyrkiet, hvorfra, hvorhen. Den anden taler i dag, det er Bent Holm, som I også kan se her, er mange år i Tyrkiet kender, som har været helt tilbage og skrive om forholdet mellem, eller hvordan tyrken er blevet set i dansk kulturhistorie. Men først vil jeg lige sige en lille smule om baggrunden for bogens tilblivelse. Mogens og jeg har igennem flere år haft et samarbejde og en fælles interesse i Tyrkiet. Hvad hedder det? Og det her, det er faktisk tilbage til, det er næsten 10 år tilbage, vil jeg tro, hvor vi stille og roligt har udviklet forskellige ting, forskellige produkter. Og en af de ting, som vi har udviklet i vores samarbejde, det var en idé om at lave en bog på dansk om Tyrkiet, som sådan er mere dybdegående og også med afsæt i historien, kunne fortælle om eller forklare og se på det Tyrkiet, som vi ser i dag, men med afsæt i et langt historisk tilbageblik. Og det var den bog, som vi havde i hovedet, men vi manglede et forlag. Og derfor så kunne vi først få realiseret bogen, da Pernille Carstens, som er forlagsredaktør på det lille, men rigtig fine forlag Orbis, der ligger inde på hjørnet i et lille bitte pavillon ved Kongens Have. Man kan gå ind og kigge på de mange gode udgivelser, som Pernille laver i sit forlag Orbis. Det var først, da Pernille kom med ind over, og vi fik et møde med Pernille, at vi ligesom kunne se vores bog blive realiseret. Og det vi gerne ville, og som ikke mindst Pernille gerne ville, det var, at vi ville lave en coffee table bog, altså en bog, en lidt lækker bog, med nogle gode bidrag fra nogle gode forfattere og med noget billedmateriale, som så kunne henvende sig til sådan den lidt mere, den bredere, oplyste og Tyrkiet interesserede skare. Og det er så det, vi er kommet frem til her med Tyrkiet, hvorfra og hen. Hvis dem, der kigger med, ikke allerede har købt den, så skal I skynde jer at gøre det. Den er super lækker. Jeg har fået at vide, at kommunikation er, at jeg ikke må åbne bogen, for man kan ikke så godt se, når jeg åbner. Men der er rigtig mange dejlige billeder i den. Både fra dansk kulturhistorie, men også fra tyrkisk politisk historie, ikke mindst takket af Mogen, som har fundet rigtig mange fine ting frem. Ja, det var lidt om tilblivelsen af bogen, og jeg kom til at sige lige før, da vi forberedte her, at det var jo ikke mindst takket af corona, altså hele sidste år, hvor vi blev sendt hjem og lukket ned, at vi fik turbo på at realisere bogprojektet, og så selvfølgelig også takket være Pernille. Pernille, hvis du kigger med her, det er bare kæmpe tak til dig. Og især her til sidst op den sidste fase, hvor det gik meget stærkt, og hvor vi fik produceret en smuk, smuk bog. Jeg tror ikke, jeg kan sige flere rosende varme ord om denne udgivelse. Så skal jeg sige lidt om bogen. Den indeholder jo nogle kapitler, som sagt vil vi ligesom gå tilbage og kigge. Så formålet var det, at vi skrev i indledningen her, at man er ved at kigge tilbage og se på ikke kun Tyrkiets historie, men faktisk også historien under det osmanniske rige, og lave de lange linjer, sådan som man kunne forstå, Tyrkiet er i dag. Derfor så indbød vi forskellige tyrkiedkendere og forskere til at skrive forskellige bidrag.
om aspekter af både Tyrkiets historie, det osmanniske rige, men også aktuel tyrkisk politik, har både reform, har, hvad hedder det, ytringsfrihed, har ikke ytringsfrihed, har, det kurdiske spørgsmål og andre ting. Og det kan man gå ind og kigge på. Vi har forfattere med Lasse Ellegaard, som mange sikkert vil kende, Mathias Findalen, Anne-Sophie Schødt, Daniela Kuzmanovic, hvad hedder det, Lars Erslev Andersen, min gode kollega her fra DIS, og så selvfølgelig Bent Holm, som I kommer til at lytte til senere, og så Mogens Pelt og mig selv. Det var vores bog. Så skal jeg lige sige kort noget om processen her under vores webinar. Først så kommer der et indlæg, et oplæg her fra Mogens, som vil tale lidt om fra Atatürk til Erdogan. Det må man sige på 10 minutter, det bliver noget af en turbo, men det er Mogens supermester i. Og derefter så kommer der et oplæg fra Bent Holm om Tyrken i dansk historie af Dr. Fiel, tidligere lektor på Københavns Universitet. Bent er også forfatter til den vidunderlige bog Tyrk kan tæmmes, som jeg selv har været ekstremt inspireret af. Og så til sidst, så vil jeg sige lidt om Danmarks forhold til Tyrkiet under Erdogan, altså under de sidste 20 år. Og så åbner vi op, efter cirka en god halv time, så åbner vi op for spørgsmål blandt jer, der sidder med. Og der kan man jo så skrive i Q&A. Jeg kan se, hvis I gerne vil stille spørgsmål, og så skal jeg også prøve at tage spørgsmålet så vidt det er muligt. Det kommer også selvfølgelig lidt an på, hvor mange der er. Og man kan også stille spørgsmål løbende, altså herunder de tre præsentationer. Og til sidst vil jeg bare lige sige, inden vi går i gang, nu så I den fine bondsløjfe her, som også ligger på Orbis, altså forlaget Orbis' hjemmeside og på Facebook osv. Man kan købe bogen via Orbis, altså O-R-B-I-S. Det var det. Så tror jeg, jeg vil give ordet til min rigtig gode kollega, Mogens Pelt, der sidder nede i sol og varme nede i Athen, og han har alle bøgerne bag sig, det er fordi, jeg er 120% sikker på, at han har læst dem alle sammen. Dr. Fiel, super ekspert på det osmanniske rige, Grækenland og Tyrkiet. Værsgo. Tak, Cecilie, og tak for det store fremmøde. Det er jo herligt at kunne sidde her og fortælle og skulle diskutere noget, som har optaget mig i årevis. Men lad mig starte med vores titel, Tyrkiet, hvorfra, hvorhen. Det kræver jo, kan man sige, to former for tilgang. Den ene tilgang, hvorfra, kræver en tilgang, som jeg og mange af os kender godt, nemlig at gå i gang med at bruge historien, altså lad os kalde det en form for historisk undersøgelse. Hvorhen? Det kræver nærmest en astrolog eller en spåmand, og der er vi straks lidt mere på herrens mark. Og vi kan naturligvis ikke sige, hvor Tyrkiet kommer til at gå hen præcis, men hvis vi bruger, lad os kalde det, historien og de rammer, som historien skaber, i det her tilfælde omkring Tyrkiets sidste 100 års historie, cirka sidste 100 års historie, det vil sige, siden Tyrkiet blev en selvstændig stat, gik fra at være det osmanniske rige til at blive den tyrkiske republik, en proces, der forbindes med Atatürk, så har vi en ramme, hvor vi kan putte nogle af de ting ind, som undrer os, og ofte bliver rejst som spørgsmål, når Tyrkiet her og nu, altså dagens Tyrkiet, ikke mindst dets leder, præsident, vil jeg mærke, Tayyip Erdogan, er på tale. Hvordan kan man sige, lad de her fænomener, adfærdsmønstre, politikker, hvordan kan man sammenligne dem, og hvordan falder de ud i forhold til noget, der er sket tidligere i Tyrkiets historie? Er de enestående en række af de tiltag, vi har oplevet i de sidste 20 år, eller falder de inden for rammen af det, man vil kalde kontinuitet, noget vi har set før? Perioden under AK-partiet, altså som kom til magten i slutningen af 2002, kort tid efter i 2003 blev Erdogan premierminister, indtil han sidenhen i 2014, hvis jeg husker rigtigt, blev præsident. I den her periode på knap 20 år, der er også sket meget i Tyrkiet, og der er sket meget med synet på Tyrkiet, både uden for Tyrkiets grænser, men også inden for Tyrkiets grænser. Hvis vi går tilbage til det første årti, sådan cirka under AK-parti-regeringen,
så skal man ikke tænke eller rette prøve at huske særligt dybt eller række særligt dybt ned i sin erindring, før at man vil kunne huske en masse meget optimistiske overskrifter og reaktioner i dansk og europæisk og amerikansk presse, at vi her havde gang i et demokratisk tiltag, som gav fortiden baghjul, for at sige det populært, ved at gøre med en proces, som nu omsider ville, hvis man var, kan man sige, tilhænger af de udsigter, nu omsider ville gøre det muligt at forestille sig Tyrkiet som et fuldbyrdet medlem af EU. Og vi havde at gøre med en magt, en stat, som var i stand til på forunderlig vis at udøve soft power, altså uden brug af vold og magt, have indflydelse på den anden side af sine grænser, blandt naboerne, på en sådan måde, at landet bidrog til fred og samdrægtighed. Og det, man talte om, der var især Tyrkiets indflydelse på Syrien, og de muligheder, der lå, håbede man dengang på, om ikke med en fred, så i hvert fald en tilnærmelse mellem Tyrkiet og Israel. Det er ikke overskrifter, vi er vant til i dag. Det kræver, at man går ned i arkiverne i dag, at de fleste af overskrifterne i europæisk, dansk og amerikansk presse, og i forskellige websider og andre, hvad hedder det, platformer og portaler, som bemandes af tyrkere, altså tyrkiske intellektuelle journalister uden for rigets grænser, ja, de er præget af en stor skepsis og en stærk kritik af, hvad der er foregået i Tyrkiet i de sådan, cirka sidste 10 år. Her bliver der talt om manglende pluralisme, der bliver talt om overgreb, hvad hedder det, undergravelse af menneskerettigheder, brud på borgerlige frihedsrettigheder, og det har at gøre med alt fra, lad os kalde det, presse til journalisters frihed at gøre, altså de kan blive fængslet på kortere eller længere perioder. Det har alt at gøre med, hvad der har med opposition at gøre. Og det har også noget at gøre med Tyrkiets politik overfor den mellemste østen, men også i Middelhavet og i Kaukasus, hvor man i dag betragter Tyrkiets politik i de her overskrifter som risikabel og aggressiv, farlig måske endda. Så vi har altså to meget, meget forskellige billeder af den periode, gennem hvilke Erdogans parti har været ved magten, og den periode, hvor han selv har været ved magten. Men hvordan lader de her tiltag sig, både de demokratiserende tiltag og dem, som har fået en anden, andre ord med på vejen, altså i retning af tiltagende mangel på pluralisme, og nogen har kaldt det for ikke-demokratiske tiltag. Hvordan falder de ud i forhold til den her periode på 100 år? Og jeg vil sige, at vi har oplevet tiltag og adfærdsnormer af samme art. Hvis vi kigger på den, som vil være den tid, der bekymrer de fleste herhjemme, frihed for journalister og undergravelse af borgerlige frihedsrettigheder, brud på menneskerettigheder, så har det været et ledsagerfænomen ofte, når vi har talt om tyrkisk politik. De første mange år under Tyrkiets fader Atatürk, hvor han virkelig satte sig ved magten i 1925, han døde 38, men hans periode slutter først magtmæssigt set omkring 1950, ja, der var fængslinger, forfølgelse, ligefrem, altså anderledes tænkende, undertrykkelse af herunder også minoriteter og hårdhændede diktatoriske tiltag, en del af den måde at føre politik på. Så den her del, kan man sige, vi har i de første 20 år af republikkens historie, står på ingen måde i skyggen af, vi oplevede i dag, tværtimod. Der var ikke fri valg, for eksempel. Men vi har også perioder i Tyrkiet, hvor der blev introduceret fri valg i 50'erne, fra 50 til 60 er sådan, kan man sige, mønstereksemplet på den periode. Her oplevede vi også, viste sig hurtigt, mangel på pluralisme. Regeringen var ganske vist folkevalgt og så videre. Og vi oplevede også tiltag på, kan man sige, at manipulere med institutionerne, enten ved at skabe nye indgribe eller gribe ind i magtens tredeling, det vil sige blande sig fra regeringens side, hvem der var dommer og hvad dommer måtte dømme og så videre. Og det er det her med at blande sig i institutionernes, kan man sige, uafhængighed, især tredeling af magten, er overhovedet et træk, vi kan se hele vejen gennem Tyrkiets historie. Atatürk nedbrød og afskaffede en række institutioner for osmannisk tid. Nogle vil sige, at de var forhistoriske, og det er de sådan set også, hvis man tænker på konstitutionalisme, altså grundlovsbaseret styre. Andre var i vejen for hans eget ønske om magt. I den her periode under den første demokratiske regering så vi også forsøg på at manipulere med tredeling af magten, især gennem udnævnelse af politisk venligsindede dommere.
argumentet for at gøre det var, at de andre var jo udpeget Atatürk, så vi havde brug for en udrensning. Men den helt store periode for manipulation og håndtering af, hvis vi ser bort fra den sidste periode her, det er i virkeligheden perioden omkring 60-61. Den her regering, folkevalgte regering, som kom til 50'erne, blev væltet med militærkup i 1960, og man hængte lederne af regeringen over efter i 61, og fængslede en stor del af den øvrige del af regeringen og kommunal bestyrelse rundt omkring i landet. Her indførte man en række nye institutioner. Man indførte et militært sikkerhedsråd, man indførte en forfatningsdomstol, institutioner, som kunne man sige kunne træde til, hvis de tyrkiske vælgere blev for uansvarlige i gåseøjne. Militæret kunne rykke ud og gjorde det. De gjorde det fire gange fra 60'erne og så frem til slutningen af 90'erne, hvor de afsatte regeringer. Det i sig selv er ikke et ukendt fænomen. Det overraskende er, at militæret var i stand til at trække sig tilbage til kasernerne uden at miste deres magt, det vil sige, at de bevarede deres magtsposition i tyrkisk politik, var en faktor, som hver politiker med sund sans for sin egen overlevelse, både politisk og også fysisk, var nødt til at betragte som en alvorlig mulighed, en alvorlig trussel. Forfatningsdomstolen kender vi jo mange steder fra, også i Europa. I Tyrkiets tilfælde blev den oprettet som en, kan man sige, direkte forsøg på at undgå en gentagelse af det, man oplevede ved valget i 1950, hvor det parti, som mobiliserede alle de vælgere, som i virkeligheden ikke var en del af Atatürks tradition, for at de skulle kunne gentage succesen. Og vi kan sige, at de mange år under Erdogan har handlet om i virkeligheden at demontere en række af de institutioner, som blev etableret i de tidlige 60'er, samtidig med, at man har forsøgt selvfølgelig, som vi også har hørt meget om i presse og overskrifter og diskussioner, at bøje de eksisterende institutioner i en retning, så de, kan man sige, gik i regeringens retning. Det gælder ikke mindst de dømmende. Så der er ikke rigtig noget af det her, der er specielt nyt som sådan. Og så alligevel, kan man sige, den her periode har stået på i 20 år. Det er den længste periode, hvor vi både har haft regeringer, der er valgt ved valg, uden, kan man sige, at blive bragt til magten af andre, eller uden vejen er blevet banet for dem af andre institutioner, militærkup for eksempel. Og til tendenserne, som jeg talte om før, forsøget på at cementere magten omkring den udøvende magt, i det her tilfælde præsidenten, har kun taget til, og der er ikke blevet mere pluralisme. Så man kan sige, at det her, den her 20-årige periode, er en usædvanlig lang periode, hvis vi sammenligner med for eksempel 1950'erne, og samtidig begynder den jo at bære nogle træk, der kan minde om tiden under Atatürk. En meget stor forskel, skal jeg skynde mig at sige, er, at Atatürk aldrig var valgt. Erdogan er folkevalgt. Og det vil sige, at der er jo også en opposition, og det er det sidste, jeg skal tale meget kort om. Der er også en opposition i Tyrkiet, som man i hvert fald kunne forestille sig, før eller siden måske kunne vinde magten. Det vil jo være afgjort blandt andet ved valg. Men den her institution, kan man sige, må man så sige, hvad vil den, hvis de vandt valget, hvad ville den her opposition kunne præstere? Ville de kunne bryde med det, vi har set i dag? Og det er, ja, nu har jeg selv stillet spørgsmål, så jeg skal undgå selvros, men det er et vigtigt spørgsmål, vil jeg sige. Fordi jeg tvivler på, at store forandringer er gjort ved blot et regeringsskifte. Det kræver en gennemgående opgør med en, lad os kalde det, politisk kultur. Det er altså en, der er født, når jeg taler om politisk kultur, i en praksis gennem omkring 100 år. Hvor polarisering og feje tricks i gåseøjne har været brug af militære manipulation med institutioner osv., har været en del af gamet. Med andre ord, det kræver altså en opposition, der er villig til at gå videre, hvis det kommer til magten, end man tidligere har gjort i et forsøg på at indrette sig og opnå en række, eller indrette sig til nogle af de idealer, som man i hvert fald i øjeblikket bruger, når man kritiserer med god grund. Det må også sige, men altså, det er vel der, hvor vi bedst kan svare på spørgsmålet, hvorhen, ja, det vil vise sig, og det kommer ind på i det her tilfælde, hvordan oppositionen håndterer magten den dag, de får den. Tak. Ja, tusind tak, Mogens. Hvis grundlæggende, så tror jeg, Mogens budskab er ret klart, at skal man ændre på meget i det nuværende Tyrkiet, så kræver det mere end en ny regering. Det kræver ikke blot en stærk opposition. Det kræver simpelthen også opgør med den politiske kultur, og det vil sige en opposition, som faktisk er villig til at lave en mere gennemgribende ændring. Mogens har allerede svaret på spørgsmålet, hvor hen
at hvis der skal ske større forandringer, så er det virkelig noget, et spørgsmål om en opposition, der tør at bryde med den eksisterende politiske kultur. Så går vi videre med næste oplæg, og det er Bent Holm. Fordi noget af det, vi jo har gjort i bogen, er også at kigge på forholdet mellem Danmark og Tyrkiet. Og Bent gør det historisk, kulturhistorisk, og jeg gør det i mit det sidste kapitel i bogen. Jeg gør det, hvis jeg kigger mere tæt på forholdet mellem Danmark og Tyrkiet under Erdogan og AK-partiet. Men først så skal vi ligesom have den der rejse tilbage med Bent Holm. Værsgo. Ja, tak. Jeg har et afsnit, som tager udgangspunkt i noget, som jeg kalder for Tyrken, som et spejl for danskeren, og jeg deler det op og siger, at det billede, som i virkeligheden er det, jeg taler om af Tyrken, kan have karakter af et drømmebillede, af et spejlbillede, og så ikke mindst af et fjendebillede. Og mit udgangspunkt er, at for at forstå os selv, så tror jeg, at den periode, man først og fremmest skal tage fat i, det er guldalderen. Min opfattelse er, at det er derfra, hvor verden går. Det er der, hvor riget bliver lille, og selvforståelsen bliver stor. Det er en periode med opbrud, hvor en form for folkestyre så småt begynder at vokse frem. Og alle disse opbrud, sammenbrud og gennembrud indebærer et behov for billeder, altså selvbilleder, spejlbilleder. Mit udgangspunkt er, at man i begyndelsen af 1800-tallet, og mit faglige udgangspunkt er teateret, opererer med nogle ganske store og brede kategorier på teateret. Der var noget, som hed det gotiske, der var noget, som hed det romerske, og så var der noget, som hed det tyrkiske. Og det tyrkiske dækkede hvad som helst i landskabet, som gik med turban. Og det kunne altså være nordafrikansk og nærorientalsk osv. Og i den periode er det så, at den grundlæggende danske selvforståelses dramatekst bliver til, nemlig Oehlenschlägers Aladdin i 1805, der kommer til at danne danskens romantiske selvbillede som det intuitive geni, naturens muntre søn, i modsætning til den kalkulerende, spekulative Noureddin, som givetvis er tysker. Men Aladdin-figuren er ikke bare den intuitive og svært begavede og derfor absolut danske. Han er også en, som skal tilegne sig en form for ansvarlighed. Det kan altså læses i parallelitet med det der, den der udvikling af forståelsen af folket, som også er en institution i samfundet, der gradvis tager magten til sig. I hvert fald er det her, at man ser tyrken som det egentlige billede på danskeren. Vi har en linje, som går fra Klodshans til Jeppe på bjerget via Aladdin til Egon Olsen, som selvforståelsen af, eller selvbilledet af den lille mand, som tager over. Forlængelse af dette her, som jeg kalder det for drømmebilledet, der kommer så også et egentligt spejlbillede i det, der går tyrkeri i borgerskabet. Man kan markere sig som værende frigjort, uafhængig, søge et frirum
fra den borgerlige rolle ved at agere som tyrk eller ligefrem gå i Tivoli, der bliver grundlagt i 1843 med basarer og minareter og divaner osv. Og hvis vi ser det første billede, så vil selv majestæten Frederik den 7. Træde frem som sådan en lidt boheme-agtig figur med et brand, som er hans pæs. Han havde til med en hund, som hed Tyrk. Det er altså ikke den, har jeg opsporet via en ekspert i Frederik den 7. og hunde. Det er ikke den, som er her på billedet. Men hvis vi tager det næste billede, så lod han også på Jægerspris Slot en salon indrettet på tyrkisk. Og det er vanvittigt interessant, fordi dette er den allerhøjeste mode. Det er en form for orientalisme, som først i 1800-tallet udvikles i Europa, som er sådan en fantasiblanding af noget arabisk, noget persisk og noget tyrkisk. Og grunden til, at det bliver så interessant, er også, at denne mode, denne occidentaliserede orientalisme, sætter sig af i det osmanniske rige, i det man nemlig i denne periode ved europæisere sig, og derfor tager det, som er det allermest hotte på det europæiske marked, og indretter, da der kommer en pengestrøm også fra Vesten, paladser i denne altså ultra-occidentale stil, som ligger også i en periode, hvor klædedragten europæiseres. Man afskaffer kaftan og turban og indfører fes og en særlig stambul jakke, frakke, som er den Frederik den 7. iklæder sig for at fremstå så tyrkisk, som det overhovedet er ham muligt. I 1859 ser vi det næste billede, indtræder i København en tyrkisk, en osmanisk, egyptisk prins, Mehmet Ali, søn, yngste søn af grundlæggeren af det osmanisk egyptiske regime, og han aflægger besøg hos Frederik den 7. Det indgår i et meget kompliceret indenlandsk, indenrigspolitisk spil i Danmark. Men det interessante er jo, at der bliver arrangeret rigtig, rigtig meget til ære for ham. Han er her i en uge. Og det hele handler om at få grevinde Danner anerkendt som værdig gemalinde, hvad hun på ingen måde var, og det mislykkedes, og regeringen truede med at gå af. Men i dette spil indgår så prins Mehmet Ali, som til vis ære, der blandt andet organiseres en festforestilling i Det Kongelige Teater, bestående af et stort musikalsk program og balletten af Bournonville, Fjellhytten, eller 20 år efter. Han, ifølge aviserne, mødte noget sent og gik noget tidligt fra forestillingen, men ikke desto mindre er de to ret korpulente fyrster her portrætteret, og man ser altså næsten et spejlbillede. Frederik har ikke sin fest på. Det har Mehmet Ali, som på grund af varmen har knappet op. Men Frederik sidder altså og er en orientaliseret europæer, og tyrkeren sidder og er en occidentaliseret ottomansk fyrste. I kan godt tage billedet væk. Og det er
igen et udtryk for, hvordan vi har fået den der, havde nær sagt, intratyrk, den der integrering af en dimension via Aladdin Tivoli, det ikke borgerlige, og så knyttet i allerhøjeste grad til guldalderen, som jo med 1864 ender med at kollapse, i hvert fald for så vidt angår den romantiske myte om os selv, der så rummer denne her umådelig vellykket integrerede tyrk som spejlbillede og rollespil. Er det der, den romantiske myte om os selv? Er det der, vi stopper, Bent? Nej, vi er aldrig kommet over den. Nej, det er jo det. Drømmebilledet, spejlbilledet, fjendebilledet. Ja. Hvad hedder det? Og hvordan tyrken kommer ind i dansk kultur under guldalderen. Romantisk. En form for illusion om, at man kan integrere de to ting, og man kan på en måde sige, at når du skitserer det og trækker det så hårdt op her, så er det vel egentlig også, fordi det måske er meget sigende for eftertiden, og måske også for nutidens forhold til Tyrkiet, ikke mindst, altså Europas forhold til Tyrkiet, altså den der måske lidt den for nogen romantiske illusion om, at de to ting kan integreres. I hvert fald er det det, du, det, det er ligesom billede, du tegner frem, ikke? Ikke fordi du måske ikke både helt, og både og, okay. Fordi jeg kunne have gjort noget andet. Jeg kunne have opereret med begrebet orientalisme, og jeg kunne have opereret med begrebet den anden. Ja. Pointen er, at i det øjeblik, hvor jeg ikke gør det, men tager udgangspunkt i det faktiske materiale, så bliver det billede vendt om. Så er det os, som er den anden, og den anden, som er selvet. Og det er den tråd, jeg prøver at forfølge via det der Aladdin-syndrom, som altså virker relativt uudrydeligt, men dog er godt tjent med, om jeg så må sige, at blive bragt op til overfladen. Og det er så filtret ind i den der, jeg har sagt, ubevidste tyrkiskhed, som du bare kan gå i tvivl som noget af det danskeste overhovedet for at konfrontere dig med. Og så kommer grundbegrebet, som netop opstår i guldalderen. Hygge dig med. Okay. Tusind tak, Ben. Fordi så vil jeg jo gå lidt videre og trække det helt op til nullerne. Og da AK-partiet kommer til magten, og Erdogan bliver premierminister. Du havde sådan en meget fin beskrivelse, der går tyrkeri i borgerskabet. Og måske kunne man sige, at noget af det, Mogens sagde i begyndelsen omkring de forhåbninger, der i begyndelsen, altså der tilbage i nullerne, da AK-partiet kom til magten, og Erdogan lige så, der var der store forventninger til, hvad Erdogan kunne bringe af reformer og forandring til Tyrkiet. Og måske, og når jeg siger det, så siger jeg det også fordi, at der var inden for både dansk industri, men også inden for blandt danske politikere, meningsdannere, men også inden for nogle blandt diplomater, der beskæftigede sig med Tyrkiet, der var en vis form for forhåbninger til, at der kom til at ske noget andet i Tyrkiet, og da Erdogan kom til magten. Det, jeg skal tale om, og som jeg vil gøre ret hurtigt, jeg kan se, der er kommet nogle gode spørgsmål. Måske kommer jeg til at svare delvis på Omers spørgsmål.
hvad hedder det, om man kan vende ryggen til Tyrkiet, eller om Tyrkiet er vigtig, hvad hedder det, og om Tyrkiet ikke også spiller på lige præcis sin sikkerhedspolitiske vigtighed. Det spørgsmål har jeg set, og så har jeg også et, som vel mere egentlig er rettet til Mogens. Det kan du se, Mogens, hvorvidt Erdogan egentlig kan væltes ved valg, altså i 2023, det forløbet der, der vil være næste valg efter planen. Jeg kan lige sige lidt kort om mit bidrag, som handler om det dansk-tyrkiske forhold under Erdogan og Rakpartiet. Det første, jeg vil sige, det var, at da jeg skulle skrive det her kapitel, som egentlig først er beskrevet på engelsk til Foreign Policy Yearbook, som DIIS laver hvert år. Jeg tror, jeg skrev det her bidrag tilbage i 2016. Det blev publiceret i 2016. Jeg skrev det i 2015. Der så tingene jo lidt anderledes ud. Og meningen var, at jeg simpelthen skulle kigge på Danmarks forhold til Tyrkiet. Om der egentlig var et bilateralt forhold Danmark-Tyrkiet imellem. Og der gik jeg så til nogle af kilderne. Jeg gik til Dansk Udenrigspolitisk Historie. Fandt en lille smule, ikke meget, og egentlig så gik det meget hurtigt op for mig, at det faktisk er begrænset, hvor meget Tyrkiet fylder i dansk udenrigspolitisk historie i det 20. århundrede, altså fra Republikken Tyrkiets oprettelse tilbage i 23. Jeg fandt noget hos, hvad hedder det, Paul Vium, historiker fra Københavns Universitet, og et af hans store værker. Og det synes jeg egentlig var ret kuriøst, at nemlig da Tyrkiet hvad hedder det, stod til at skulle blive medlem af alliancen, altså af NATO, tilbage i 1951, hvor man ligesom startede forhandlingerne, der var der to lande, der var imod tyrkisk NATO-medlemskab. Det ene var Danmark, og det andet var Norge. Og det synes jeg var interessant. Paul Vium skriver meget fint om, hvad der egentlig var, der gjorde modstanden i Danmark, og den var tosporet. Den ene var båret af kulturelle argumenter i stil med noget af det, som Bent lige har beskrevet, at Tyrkiet var for anderledes kulturelt, religiøst og historisk. Det andet argument var sikkerhedspolitisk, at hvis man fik Tyrkiet med i alliancen i NATO, så ville Danmark, der på det tidspunkt var medlem af NATO selvfølgelig, så ville Danmark komme til at blive en del af konflikterne i Mellemøsten. Og det var sådan en meget pragmatisk, realpolitisk analyse, som nogen gjorde sig på daværende tidspunkt, og som man måske kan sige egentlig var reelt nok. Ikke desto mindre så blev der forhandlinger, og det endte jo med, at Tyrkiet blev medlem af NATO, trods den oprindelige danske og norske modstand. Jeg synes, det var interessant at se, at det var et af de steder, hvor Tyrkiet fyldte noget i dansk udenrigspolitisk historie. Det første, Tyrkiet kommer med i nogle af hvad skal man sige, de multilaterale sammenhænge, først NATO, Europarådet og så videre, nogle andre sammenhænge, at Tyrkiet begynder at fylde i den udenrigspolitiske debat i Danmark, og så selvfølgelig også i takt med indvandringen fra den anatolske højslette til Danmark fra 70'erne og frem. Det jeg så har kigget på, som sagt, det er de sidste 20 år under Erdogan, og det er der ikke nogen, der har skrevet om. Det er jeg skrevet om. Det er, som Mogens siger, det er grundforskning, eller det er sådan helt særligt. Og jeg har gjort det, og jeg har kigget på forholdet via åbne kilder. Jeg har ikke været inde og sidde og kigge i Rigsarkivet endnu. Det tror jeg ville være lidt vanskeligt for mig. Jeg har kigget på åbne kilder, og jeg har kigget på tre ting, hvor Danmark og Tyrkiet har haft forhold til hinanden, og stadig har, eller som er sigende for forholdet mellem Danmark og Tyrkiet. Det ene er jo selvfølgelig danske positioner på tyrkisk optagelse i EU. Det andet er danske positioner på en anerkendelse af det armenske folkedrab, det som i en tyrkisk kontekst hedder The 1915 Events, som ikke bliver omtalt med termen folkedrab. Og der er der i flere år efterhånden været et vist pres for, at man officielt i Danmark skulle sige, at det var folkedrab. Det har man hidtil ikke gjort i Danmark. Og så den sidste ting er ytringsfrihed, og den liberale værdi, som daværende statsminister Anders Fogh stod meget stærkt på,
tilbage i hans tid som statsminister, og hvor han clashede med Erdogan i november 2005, da Erdogan var på besøg i Danmark og ikke ville deltage i et pressemøde i statsministeriet, fordi den kurdiske tv-station Rojs TV var til stede. Og det gav så anledning til et sådan åben clash mellem det, som Erdogan stod for, og det, som få stod for, nemlig ytringsfrihed. Okay, når jeg siger 2005, så er konteksten jo tegningkrisen eller karikaturkrisen, som på det tidspunkt var meget følsom. Så kan jeg lige kort sige noget om, hvad fandt jeg egentlig ud af med min sådan tætte analyse på de sidste 20 år, som I kan læse i selve bogen. Ja, jeg fandt jo ud af, sådan som Mogens også siger, at der var store forhåbninger helt først til Erdogan, ikke mindst fra Dansk Industri, men også udvalgte danske politikere og embedsmænd. Men at disse forhåbninger efterhånden forsvandt, især igennem de senere år, hvor vi trods alt, det må man sige, hvor vi ser en lidt mere kritisk, åben kritisk tilgang til den tyrkiske regeringspolitik. Så fandt jeg også ud af i forholdet, eller spørgsmålet omkring, officiel anerkendelse af det armenske folkedrab, at Danmark her lagde sig meget tæt i slipstrømmen på USA i spørgsmålet, i og med at USA ikke hidtil, overhovedet ikke, gennem de sidste flere årtier, selvom mange amerikanske præsidentkandidater og sidenhen præsidenter har sagt, mens de førte valgkamp, at de ville anerkende officielt det armenske folkedrab, og så sidenhen i embedet, så har de ikke gjort det. Altså, så har de ikke anerkendt det. Det beskriver jeg også om i kapitlet. Der har Danmark simpelthen taget den samme position, og her må vi jo nok sige, at det kan være, at der kommer en ændring i og med den seneste udmelding fra den nuværende amerikanske præsident Biden, som ved mindehøjtideligheden den 24. april bruger termen genocide i sin tale. Genocide om det, der foregik i det osmanniske rige under 1. verdenskrig. Jeg vil tro, hvis ellers presset og kravet er stærkt nok, at der vil komme en ændring her. Og så endelig, på Foghs stejle liberalisme tilbage i 2005, som langsomt, både under Fogh, men også efterfølgende under Thorning, blev vendt til en tiltalende pragmatisme i takt med, at Tyrkiet alt andet lige fik mere og mere indflydelse internationalt politisk set, og også i stigende grad kom til at blive set som et mulighedernes land med muligheder for vækst og altså muligheder for dansk industri og dansk erhverv. Og hvor er vi så nu i forholdet mellem Danmark og Tyrkiet? Der vil jeg sige, at det er stadig præget af pragmatisme. Det er svært andet med den rolle, Tyrkiet spiller, både i forhold til flygtningsspørgsmålet, men også som sikkerhedspolitisk aktør. Og det er lidt et svar til Omars spørgsmål. Men jeg vil så også sige, at givet USA's præsidents lidt mere markante tilgang, som vi har set nu, til Tyrkiet ved Bidens brug af termen genocide, altså folkedrab i sin tale den 24. april, så vil vi nok komme til at se en ændring i nogle af meldingerne fra den danske regering. Det er lidt mere, der er lidt mere rum til at blive lidt skarpere på Tyrkiet på den ene side. Og så på den anden side, så må man jo også sige, at det vi har set igennem de sidste par år, det er et meget mere ambitiøst Tyrkiet, rent udenrigs- og sikkerhedspolitisk set, der forstår sit eget værd og sin rolle i den mellemøstlige region. Og det vil Danmark i kraft af sin deltagelse i diverse multilaterale sammenhæng også være nødt til at tage hensyn til. Til sidst vil jeg bare sige, at en ting, som jeg synes egentlig er ret gennemgående i det dansk-tyrkiske forhold, det er den spejling, som Bent så flot har beskrevet. Den spejling, så den synes jeg også, at man kan finde i den politiske debat om Tyrkiet, og, altså blandt danske politikere. Den findes især, når talen går omkring, hvorvidt Tyrkiet skal blive medlem af EU. Så ser man noget af den samme retorik. Og det er også den
spejling, som kom frem i, tilbage i begyndelsen af 50'erne i forbindelse med det tyrkiske medlemskab af NATO. Det var det sidste fra min side her, i hvert fald i mit oplæg. Jeg prøver så samtidig lige at holde styr på alle spørgsmålene her. Hvis vi, jeg kan se, der er Jonas, som er praktikant nede på ambassaden i Ankara. Og Jonas, som spørger noget om det første spørgsmål, som spørger om, hvad hedder det, hvorvidt, som spørger om valget i 2023, det er mest et spørgsmål til Mogens omkring, hvad kan vi forvente i de kommende år op til valget, vil vi forvente, kan vi forvente et skifte? Omar, jeg håber, jeg fik svaret lidt om hvorvidt Tyrkiet spiller på sine egne præmisser. Det tror jeg nok, at både Mogens og jeg vil sige, at Tyrkiet gør i tiltagende grad, og det vil vi se mere af. Det kan være, at Mogens også har lyst til at supplere lidt her. Så er der Svend Ørning, som nu sidder i Egypten, hvis ikke jeg tager meget fejl, Svend, men før var ambassadør i Ankara. Han spørger, hvor realistisk det er med tyrkisk EU-medlemskab inden for de næste 30 år. Den er svær, Svend. Og så Ferhat. Tyrkernes tilstrømning til Europa gennem 1960-2000 har haft på danskernes, europæernes opfattelse af Tyrkiet tyrker. Det må vel næsten være et spørgsmål til dig, Bent. Hvis vi nu starter med Mogens, så nogle kommentarer. Ja, jamen lad os starte med Jonas' spørgsmål omkring valgene i 2023, som jo er de næste, om man så må sige, valg, der er på skemaet, hvis ikke der kommer valg før. Hvad nu hvis oppositionen vinder, vil de så gå hen og få magten? Sådan forstår jeg spørgsmålet. Og det, der også ligger i spørgsmålet, er jo, nu er der blevet manipuleret så meget med tredeling af magten, og der er sket nogle store skift fra at flytte magten fra premierministeren til præsidenten. Så hvorfor skulle man ikke forvente, at man ville manøvrere behændigt på sådan omfang, altså Erdogan eller regeringens side, at oppositionen ikke ville vinde? Man kan sagtens forestille sig, at den form for manøvrering finder sted. Men hvad nu, hvis oppositionen vinder? Der kan man sige, der er jo to måder at anskue det her på. Den ene måde at sige, at han alligevel har gjort alle de andre ting, har været så flittige til at manipulere med det ene og det andet, så hvorfor ikke tage skridtet fuldt ud? Men det er faktisk lige præcis det spørgsmål, som Jonas stiller på den måde, et spørgsmål, der diskuteres en del. Og når det får, kan man sige, altså når det får så meget, kan man sige, opmærksomhed, når man åbner for at sige, at det kan godt være, det ikke når så vidt, så hænger det sammen med den måde, som Erdogan har profileret sig på i hele sin karriere. Han repræsenterer den nationale vilje, som det hedder, som er et begreb, der er skabt i modsætning til den måde, atatyrkisterne, CHP, Atatürks regime, forvaltede magten på. De vidste bedre end befolkningen, kan man sige. Og befolkningen, altså hvis du kritiserer dem. Og dybest set var de tyrkiske vælger lejligvis uansvarlige i deres valg, for de ikke valgte de rigtige. Det vil sige, der ligger ikke nogen national vilje her. Menderes, ham her fra 50'erne, som vandt det første frie valg, repræsenterede også, når han selv skulle sige det, den nationale vilje. Der ligger altså noget meget tungt i den her betegnelse, og det vil være en kovending og en uvending af dimensioner, hvis man åbent gik ind og forkastede et valgresultat på en sådan måde, at det kunne komme karambolage med den her opfattelse af at repræsentere den nationale vilje. Vi ved jo ikke, hvad der vil ske naturligvis, det ligger i sagens natur, men grunden til, at det diskuteres, kan man sige, og der også er mange, der siger, det tror jeg alligevel ikke på, det skyldes det, jeg nævnede her med den nationale vilje og Erdogans måde at frame sig selv på i den forbindelse. Til spørgsmålet meget kort omkring Tyrkiet og alliancen, hvor længe kan de blive medlem? Eller forbi medlem, altså der må man jo nok lægge, vil jeg mene, også hvis jeg ser på historien, vægt på, at Tyrkiet har været og ligger der, hvor det ligger, geostrategisk enormt vigtigt, også selvom vi har fået en hel masse andre redskaber til at se stort eller vist omfang nogle gange over, kan man sige, overskride landegrænser eller negligere dem, så ligger det stadig meget vigtigt, og det har vist sig i hvert fald historisk set at være et stærkt, stærkt kort tyrkiske relationer overfor Europa og verden, og sidenhen altså også i
i NATO. Altså man skal jo lægge sig direkte ud på en sådan måde, at dets adfærd bliver uhensigtsmæssig i forhold til, lad os sige, amerikanske eller europæiske interesser. Men først der. Og der tror jeg ikke, at de politiske kommer først. Så der skal meget til, tror jeg, før man når dertil. Jeg tror, det var... Jeg kan vende tilbage det senere, men lad mig lige... Nå, jo, Mogens, hvad er dit skud på, om Tyrkiet bliver medlem af EU om 30 år? 30 år er virkelig lang tid, men det ved det vi alle sammen. Svendt om, ja. Og jeg tror ikke, at jeg får svaret, så jeg kan jo sidde og ikke vise det til regnskab for, hvis jeg kommer med det. Men der er en ting, man ikke skal glemme. Det er, at Tyrkiet har været meget tættere på Europa, og Bent har jo understreget det tydeligt for os i virkeligheden, end man normalt forestiller sig. Og det gælder både, hvis vi går tilbage til hvad hedder det, de store religionskrige i 1500-tallet, men det gør nu ikke af hensyn til at skåne publikum for en lang historie. Lad mig starte i 1800-tallet, hvor Tyrkiet i praksis efter Napoleons krige var medlem kvæg alliancer, men i praksis var medlem af det, der hedder europæiske koncert. Tyrkiet spillede en rolle i europæisk politik og de store magters overvejelser om alt, hvad der foregik i Europa. Og i 1850'erne blev Tyrkiet medlem, officielt medlem, ved Paris-traktaten i 1856 af den europæiske koncert. Ganske vist som et andenrangsmedlem, må man kalde det, fordi de havde ikke samme i praksis, nød ikke samme respekt, som de andre magter gjorde. Men altså, der er en lang historie, og der er også dermed stærke kræfter, stadig der betragter det som naturligt at have Tyrkiet tæt på Europa. Om så, de, kan man sige, om det... Og man formår at overskride den grænse, for Tyrkiet er også tæt på Europa i dag, der hedder direkte medlem. Det er stadig svært at sige, og det vil kræve nogle skridt ud over, hvad vi oplevede tidligere. Men jo, Tyrkiet er tættere på Europa, også historisk set, end vi måske er tilbøjelige til at tænke. Sådan vil jeg svare. Rigtig fint svar, Bent. Ja. Jo, altså jeg opererer som antydet i mit oplæg med et drømmebillede, et spejlbillede og et fjendebillede. Og fjendebilledet, altså tyrken som fjendebillede, aktiveres, når riget stander i våde. Og der, hvor jeg klippede min tråd over, var i 1864. Og der vender, om jeg så må sige, billedet, fordi der får man reaktiveret en demonisering af tyrken, og det gør man på den måde, at man læser de aktuelle begivenheder, og man er i den her sammenhæng Nikolaj Frederik Severin Grundtvig ind i en apokalyptisk historieforståelse. Til den hører, at djævelen har udsendt antikrist, som er et dobbelt væsen bestående af et paven og to tyrken, for at ihjelslå os henholdsvis åndeligt og fysisk. Og eftersom at 1864 hænger sammen med nogle krige med Tyskland og Østrig, så er det helt tydeligt at aflæse, at tyrken i den der store eskatologiske fortælling, det er tyskerne, som nu har opfyldt den der apokalyptiske rolle. Og det er den fortælling, som altså er fjendebilledet fortælling, som jeg mener reaktualiseres. Den forståelse af, at nu er riget eller vi eller vores identitet under pres. Og sådan som jeg opfatter det, så ligger der nogle ganske heftige, men underbevidste historiske tråde, som afstedkommer nogle mere eller mindre rygmarvsreflektoriske reaktioner, når det bliver konkret. Altså når vi stilles over for en eller anden eller andet pres, en eller anden trussel på vores selvforståelse eller vores arbejdsmarked, eller hvad det nu kan være. Og der er altså den der underlige dobbelthed i spil, at vi på den ene side har fascinationen
tiltrækningen, romantiseringen, og på den anden side det ganske irrationelle frygt, denne frygtreaktion. Og i det øjeblik, altså sådan som jeg opfatter det, der i det øjeblik, hvor en eller anden form for pres giver sig til kende, at så er der i den der nationalromantiske bund, som jeg i høj grad mener etableres i guldalderen, indstøbt også nogle modeller, som bliver aktiveret, og som er en eller anden form for kollektiv, ubevidst historieniveau, som når det sker, jeg mener, man kan skrive ind i de strukturer, som jeg altså forsøger at give det der lidt større historiske perspektiv på. Ja, hvad hedder det? Der er jo lidt nogle spørgsmål her. Der er jo Ferrats meget interessante spørgsmål, hænger jo måske lidt sammen med noget af det, som Mogens sagde om, at historisk set har Tyrkiet, det osmanniske rige, jo været ganske tæt på Europa. Altså hvis vi kigger sådan i det lange perspektiv. Og der får vi så det der spørgsmål af, hvad betyder den tyrkiske indvandring til Europa for danskernes, europæernes opfattelse af Tyrkiet og tyrker. Og det hænger måske også lidt sammen med Svends spørgsmål og det andet spørgsmål om tyrkisk EU-medlemskab. Om modstanden i Europa hænger sammen med den tyrkiske indvandring, det er den ene ting, men så er der jo også, der er jo en skepsis, en øget skepsis i Tyrkiet i forhold til Europa. Jeg ved ikke, om vi kan nå nogle overvejelser omkring det. Så er der også et spørgsmål igen om syriske flygtninges tilbagevenden til Syrien, som er et svært spørgsmål. Jeg ved ikke, om vi egentlig er kompetente eller har mulighed for at svare på det, om de vil få lov til at blive mere permanent, eller vil presset simpelthen blive for stort til, at de skal forlade Tyrkiet. Der ved flere vel, at det allerede er et meget stort pres på den nuværende tyrkiske regering, men om det som sådan vil føre til, at de skal forlade Tyrkiet, det synes jeg er svært egentlig at svare på. Og så er der her, i hvor høj grad den tyrkiske regering anvender den islamiske organisation Diyanet i Europa, herunder Danmark, som politisk instrument. Jeg ved ikke, om Mogens ved noget om det. Og så super godt spørgsmål om æren med militærkup i Tyrkiet over. Ja, og så, der kommer mange ind her. Jeg kan simpelthen ikke nå, vi kan ikke nå at få dem alle sammen med, for vi skal jo slutte her lige om lidt. Hvad skriver her? Hvad hedder ikke? Jeg kan se, at Mogens vil gerne sige noget. Der er lidt spørgsmål om FE's rapport sidste år, ikke? Som inkluderede Tyrkiet. Så ved jeg simpelthen ikke, om vi kan nå de sidste spørgsmål. Vil du lægge for, Mogens, her? Ja, har vi 54 eller 55 sekunder? Nå, det er en stil. Ja, det var mange spørgsmål. Altså, indre indvandring, altså tilvandringen af arbejdskraft fra Tyrkiet i 70'erne, det var et nyt møde med Tyrkiet for mange, når vi i hvert fald er i Nordeuropa. Det var ikke et nyt møde, hvis man bor i sydøstlige Europa, hvor man har jo boet op og ned af hinanden, kan man sige. Her betyder muslimer, hvis vi i Grækenland, betyder tyrkisk tyrker ofte muslimer. Det kunne være græsktalende muslimer osv. Men i Danmark og i Nordeuropa er det en anden historie. Der har været nærkontakt med Tyrkiet siden det moderne Europas selvbivelse i virkeligheden, altså siden de store krige i 1500-tallet, hvor jo vi gik fra en samlet kristendom som idealbillede til dannelsen af nationalstater. Og det var også der, at vi fik fordeling mellem katolikker og protestanter, vel at mærke samlet inden for statsdannelser og så videre. Og der spillede den tyrkiske tilstedeværelse en temmelig stor rolle for, at protestanternes projekt lykkedes. Altså Tyrkiet var med til at, eller det osmanniske rige var med til at forme det moderne Europa. Det er jo også noget af det, tror jeg, der fortsætter med at afspejle sig på forskellige vis i de efterfølgende århundrede, når vi taler om tyrken. Så i Nordeuropa får vi en ny, kan man sige, tyrk ind,
gennem tilvandring, indvandringen gennem arbejdskraft, der kommer fra den anatolske højestætte der i slutningen af 60'erne, hvis 60'erne i Tyskland og 70'erne i Danmark. Og det har sikkert været med til at påvirke billedet, men hvor afgørende er lidt vanskeligt at svare på. Jeg har unmuted mig selv. Ben, 2 sekunder, hvis du vil supplere. Nej, altså, jeg lægger kæmpe vægt på også, at historiefaget er til for at, om jeg så må sige, blotlægge nogle nervetråde. Jeg mener vitterligt, at hele også den religiøse baggrund for, hvordan vi oplever situationen i dag, er en dimension, som nok trænger til at blive yderligere belyst. Så mere har jeg ikke at føje lige præcis til det. Det er et kæmpemæssigt område at afdække og forsøge at forstå, også i det historiske perspektiv. Det er meget flot. Der er rigtig mange spørgsmål her. Sofie stillede også et, det, som jeg også lige nævnte før, at det med, at FE inkluderede Tyrkiet som en trussel for Danmark i deres årlige trusselsrapport, og hvordan det er afspejlet i Danmarks udenrigspolitik og eller positionering i forhold til EU-Tyrkiet-relationerne. Der vil jeg være så våget, at jeg vil sige, at det er ikke endnu afspejlet i Danmarks udenrigspolitik. Det er ikke det samme som, at jeg vil afvise, at det kommer til det på længere sigt. Hvad hedder det? Og her vil jeg meget afslutningsvis reklamere for en rapport, som Mogens og jeg laver til efteråret, som kommer i slutningen af året, om Tyrkiets rolle i regionen, og Tyrkiets rolle i det sikkerhedspolitiske spil i regionen, og herunder også, hvilken sikkerhedspolitisk aktør Tyrkiet egentlig er. Og det er jo selvfølgelig en rapport, vi laver, fordi vi synes, at det i stigende grad bliver nødvendigt for dansk udenrigs- og sikkerhedspolitik at forholde sig til en aktør som Tyrkiet. Og det er også derfor, vi har lavet det her webinar på DIS. Vi kommer til at lave flere ting på Tyrkiet. Det var rigtig dejligt at have så mange med. Tak for de gode spørgsmål. Nogle af dem har vi svært ikke kunne svare på. Det beklager jeg. Men jeg håber, I kommer med en anden gang, enten her på webinar med DIS, eller når vi må lave fysiske seminarer igen. Det gør, må vi forhåbentlig efter sommerferien. Tak til Mogens, medforfatter og medredaktør, og tak til Bent, som er bidragsyder, og så tak til alle de andre, der var med i vores bog, og ikke mindst allersidst tak til Pernille Carstens fra forlaget Orbis, som har hjulpet os med at lave den her flotte bog, og tak for assistancen, DIS kommunikation. Det var dejligt. God dag og god eftermiddag. Hej.